Som I ved, så har jeg lavet Danmarks største bolsje. Og Sepp, han skal se det nu for første gang. Kom og se det med. Det er verdens største bolsje. 60 kilo, min ven. Er det ikke et vanvittigt bolsje? Prøv lige at overveje det, bro. Det her bolsje, før det bliver totalt smadret og ødelagt. Og måske givet væk til nogle af jer, så bliver vi nødt til at give det her bolsje den bedste dag i dens liv. Eller så har det haft et lorteliv. Nej! Så bro, det første vi skal, det vi bliver nødt til at skulle have nogle ting til det her bolsje. Jeg bliver nødt til at have en vogn til det bolsje. Trækvogn. Hej, jeg har købt en trækvogn foldbar sort gul. Han bløder, mand. Hvad fanden skal... Nu skal vi fandme ud af noget. Har du det godt, Mr. Bolsje? Ja, fyr. Hold kæft, var det fedt at få lov til at give sit bolsje i sin drømmedag. Hvor mange har gjort det i sit liv før? Bob, det her det kommer til at blive lidt ubehageligt. Godt, Bob. Jeg håber fandme, du sidder godt. Jeg har købt dig en Pepsi Max. Skål. Det er simpelthen verdens største bolsje nu. Hold da kæft. Er det ikke flot? Jo, meget. Kan du prøve at slikke på den? Nej. Det er jo. Hun synes, det er bare lidt mærkeligt. Jeg kan godt blive slikket på den. Jeg føler ikke, at det her er godt nok til Bob. Du tænker på, hvis Bob han kommer til at dø i aften eller sådan noget. Han kommer til at blive hejvist. Nej, hold lige kæft, jeg ikke hedder det. Shut the fuck up. Hvis det sker, så bliver vi nødt til at gøre det lidt vildere. Jeg har en idé. Og nu skal vi fandme ud have det grine med Bob. Hold kæft, han skal til at køles ned, men han begynder at svede til. Hvem? Bob for helvede. What up, Bob? Nej, du skal ikke lave jokes nu, han sveder. Jeg skal move på den båd der. Kæft, mand, så skal vi ud og sejle med Bob. Bob, han er bolsjer. Hej. Hvad sagde du? Slap af, mand. Den er seriøs, ikke? Er du vimmer, mand? Ja. Har du set andre gøre det før? Der er lige trin lidt. Ind i skyggen, mand. Ja. Hold kæft, han har det godt gerne, mand. Luksusliv. Ja. Yeah. Så ligger han der solo, gør han i skyggen. Ah. Bob, kom herop, mand. Ja, Bob. Hvorfor sidder du bare der? Det er fordi, han er en hård type nu. Det er. Det var efter et døgn tid, der var han helt hærdet. Det er suttet humor, det der. Hold kæft, han ligger og hygger sig, Bobbe, mand. Akavet klip. I love you, Bob. Bro, vi har brug for en ny kaptajn. Du skal ikke være der. Okay. Vi har brug... Nej, nej, hvad laver du? Lige nu. Every man on deck. Okay. Så, hvad nu? Bro, det er Bob. Det er kaptajn Bob, mand. Jeg tror, det er den bedste dag i Bobs liv. Giv mig lige bum, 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 bum. Hvem sejler med en bolsje? Du får det blå. Oh shit, der kommer en yard, dude. Vi skal slå anker til Bob, og jeg aner ikke, hvordan fanden man gør. Jeg fik kastet anker. Nu må jeg se med i næste afsnit, hvad der så skal ske. Oh, kan du ikke lige tage det der pisse ud, mand? Jo, selvfølgelig. Jeg tænker, hvis du... Jeg har lige fanget noget til Bob. En flot krop. Hvad så, Bob? Du fik en flot krop. Hvad så, Bob? Kan du lide min krop? Så letter vi fandme anker. Og Bob, jeg håber fandme, du har nydt solen. Du er blevet lidt varm og hård. Nu letter vi anker, fordi vi skal videre til næste aktivitet for Bob på hans dejlige drømmedag. Ved du hvad? Ja. Jeg tror, at han har brug for at være sammen med nogle skøre kugler. Den er god, man! Det er Bob, der gør det. Det er Bob, der gør det. Og det var første gang, han skød. Hold kæft, hvor du ringe, mand. Det var ikke første gang. Han er en lort. Så er det Bobs tur. Kom så, Bob. Ja! Sepp, vi er kommet frem til stranden. Rul løberen ud.
Åh, det hjælper ikke med. Hold kæft, det ser godt ud, mand. At du får en rød løber ud på stranden. Bare fordi det er Bobs første stranddag nogensinde. Det er jo fantastisk. Hold kæft, det ser lort ud, der bare hænger en rød løber. Det er det, jeg mener. Det er den værste røde løber, jeg har set i mit liv. Sæt bare Bob ned på stranden. Han skal simpelthen have sin første dag. Er det ikke smukt? Bobs første dag på stranden. Baywatch med Bob. Ja. Dun, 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 dun. Nu ligger Bob på sin røde løber med havet som udsigt. Ved du hvad? Jeg skal sgu ud og bade. Fordi så kan jeg vise Bob, hvordan man svømmer. Altså uden Bob. Men han kan kigge herindefra, ikke? Giv ham håndklæde på. Giv ham nu håndklæde på. Roligt. Hvad mener du? Giv ham nu håndklæde på, mand. Brug vinden, så nu ligger Bob og soler i det dejlige overskyede danske vejr. Det her, det er dansk.